Jeg kan kigge der og sætte ind i gang, men vi har en i gang. Så. Hvad laver du, Leon? Ja? Lægger du der lige ved siden af ilden? Er du lidt skør? Mm. Det går sådan, at ligger der i midt til lidt foran ilden. Ja. Du ligger helt op i ilden. Du er tosset, Leon. Du er tosset.